Hej, jeg hedder Christian, og jeg vil gerne fortælle, hvordan man beviser kosinusrelationen. Så allerførst er der nogle grundbegreber, der skal være på plads. For det første skal vi lige definere, hvad cosinus og sinus er. De her bliver kaldt for trigonometriske funktioner. Og det er defineret ud fra enhedscirklen. Så enhedscirklen, det er en cirkel med en radius på præcis 1. Hvor, når man tegner en streg inden for centrum, så rammer den cirklen et og kun et sted, nemlig det punkt, der er heroppe. Det her punkt, det har en x-koordinat, det er den, der er hernede. Og den x-koordinat hedder så cosinus til den her vinkel v, som stregen har inde ved centrum. Tilsvarende har den altså y-koordinat, det er det punkt, der er herude, og det punkt, det hedder sinus til vinklen v. Og som I kan se her, så kan man faktisk se en retvinklet trekant ind i den her cirkelkonstruktion, vi har lavet her. Så hvis man tager den her retvinklet trekant, overfører den her op til, så findes der også en anden måde, man kan definere cosinus og sinus på. Man kan nemlig definere dem som ud fra en retvinklet trekant. Den husliggende katete, altså den katete, som der ligger lige ved siden af hypotenusen her i forhold til den her vinkel, divideret med hypotenusens længde, det vil være cosinus til vinklen v, og tilsvarende kan man også definere sinus til v som den modstående sidelængde, altså den katete, der ligger herover modstående til vinklen v, divideret med hypotenusens længde. Okay, så det er de grundbegreber, der skal være på plads, før man går i gang med selve beviset. Derudover, så skal man bevise to tilfælde af trekanter. Man skal bevise det tilfælde, der ligger herover, hvor alle vinkler i trekanten er under 90 grader. Og så skal man bevise det tilfælde herover, hvor der vil være en vinkel på over 90 grader. Det er også, de har også nogle navne, nemlig det spidsvinklede tilfælde og det stumpvinklede tilfælde. Så den del af beviset, vi skal til at gå igennem nu, det er den del, der involverer trekanter, som er stumvinklede. Altså, hvor der findes en vinkel, som der er over de 90 grader. Og det, der er den tekniske udfordring her, det er, at vi kan se, at højden i vores trekant H, den ikke ligger længere ligger inde i trekanten. Så jeg tegner lige nogle hjælpelinjer her. Sådan at vi kan se, at der faktisk er skjult i det her billede ved hjælp af vores højde en retvinklet trekant. Så hvis vi lige prøver at navngive vores trekants sider, så har vi, lad os sige, side A, side B, side C. Så har vi også de tilhørende hjørner. C, A og B. Okay. Det, det går ud på, når vi har den her figur, det er, at vi kan lave næsten det samme trick, som vi gjorde før, med at dele grundlinjen af vores trekant op i to bidder. Der er den del her, som vi har kaldt for B, som er grundlinjen i vores faktiske trekant. Men hvis vi ser på den her ekstra del, vi har sat på hernede, så kan vi navngive det her linjestykke her for x. Fordi så kan vi lige pludselig sætte b og x sammen, sådan at vi faktisk kan få grundlinjen i en retvinklet trekant. Fordi den kan vi bruge på Pythagoras sætning med. Så lad os prøve at se, hvad for nogle ligninger vi kan få ud af den her retvinklede trekant. Eller de her retvinklede trekanter, vil jeg hellere sige, fordi der er to. Der er dels den her, som vi lige vil markere med orange, som er en hjælpetrekant, men som stadig er retvinklet, og det er den vigtige del af det. Og så er der vores oprindelige trekant her, den blå.
som er vores oprindelige trekant. Den vi er interesserede i at se på. Så lad os prøve i gang at se. Den blå og den orange vil til sammen udgøre en trekant, som er retvinklet. Og der vil hypotenusen være C. Så C i anden vil være det samme som den ene katete i anden, som er højden, plus grundlinjen af hele den store trekant. Og det vil så være B plus X, der vil udgøre hele den længde, der er her. B plus X. Så B plus X i anden. Så det her, det er Pythagoras sætning anvendt på hele den store retvinklede trekant her. Den blå plus den orange. Så kan vi også skrive Pythagoras sætning op for kun den orange trekant. Og hvordan vil den se ud? Den vil se ud som hypotenusen, som i det her tilfælde er sidelængde A i anden. Det skal være lige med den ene katete i anden, som er højden, plus den anden katete i anden, hvor den her katete det er x, så plus x i anden. Okay, så nu har vi to ligninger og to ubekendte, hvor den ene ubekendte det er højden, den anden ubekendte det er x. Så lad os prøve en gang at se på vores tegning og se, hvad kan vi se ud fra den her tegning. Vi kan se, den højde, der optræder i de to ligninger, det er den samme højde, for det er den samme sidelængde, der bliver refereret til. Det vil sige, hvis vi isolerer højden i det her ligningsudtryk, eller faktisk bare højden i anden, så højden i anden, det er det samme som a i anden minus x i anden. Så kan jeg tage det her udtryk for højden og sætte ind i den første ligning, vi har fået. Så lad mig lige prøve at gøre det. Så c i anden skal være det samme som højden i anden, hvor vi fandt højden i anden til at være a i anden minus x i anden. Og til det skal vi have lagt b plus x i anden. Og hvis jeg tager den her parentes og ganger den ud, så får vi b i anden plus x i anden plus 2 gange b gange x. Og nu kan vi se, at der er et led, der hedder plus x i anden, og et led, der hedder minus x i anden. Så de to led kan man reducere bort. Og det, der så står tilbage, det er, at c i anden er det samme som a i anden plus b i anden plus 2 gange b gange x. Okay. Men hvad er x? Nu står der stadigvæk x tilbage her, og det er her, hvor vi kan bruge vores viden i trigonometri igen. Fordi, læg mærke til, hvis vi laver en kunstig vinkel hernede, som vi bare kalder for w her nu, og vi skal nok komme tilbage til, hvad W faktisk betyder i forhold til vores trekant her. Så kan I se, at X det netop er den husliggende sidelængde i forhold til hypotenusen og i forhold til den her vinkel. Så det vil sige, at vi kan skrive X som cosinus til den her kunstige vinkel, vi har lavet, W. Og så ganget med hypotenusens længde på den lille trekant, som i det tilfælde altså hedder A. Det vil sige, nu kan vi i stedet for x indsætte A gange cosinus til W. Så det her, det er altså det samme som A i anden plus B i anden plus 2 gange A gange B gange cosinus til vinkel W. Men, og nu er det, vi kan bruge vores tegning igen her. Hvad er det, vinkel W er? Det var en vinkel, som vi indførte som en del
af en hjælpetrekant, der faktisk ikke har noget med vores oprindelige trekant at gøre. Så hvis vi lige tager og zoomer ind på bare den her bid af tegningen omkring punkt C, hvad er det, der så foregår? Det her, det er hjørne C. Og så har vi en vinkel, vi har kaldt for W, der er her. Og det vi faktisk kan se ud fra det her zoom, vi har lavet her, det er, at det, som vi vil kalde for vinkel C, altså den bid, der er herovre, det faktisk netop er 180 grader minus vinkel W, som der ligger herovre. Og hvorfor det? Fordi hvor mange vinkler går der på halvvejs rundt i enhedscirklen, der går 180 grader. Så hvis vi kan bruge den her information, så kan vi faktisk erstatte vinkel W med 180 grader minus vinkel C. Og den formel for W kan vi så sætte ind i det udtryk, der er hernede. Og en ekstra hjælp, det er, hvis vi lige prøver at se på, hvad cosinus til 180 grader minus en eller anden vinkel er, minus vinkel C. Kan man skrive det på en pænere måde, og det kan man faktisk godt. Det kan man se ud fra vores enhedscirkel. Så igen, lad mig bare prøve at lave en hjælpetegning her. Lad os sige, at vi har vores vinkel W, der ligger her. Og lad os prøve at tegne den vinkel, der ligger herover, som er de 180 grader minus W. Så kan vi se, at x-koordinaten herover er præcis den samme størrelse som x-koordinaten herover, bortset fra, at der er kommet et minus på. Så det vil sige, 180 grader minus c er simpelthen bare det samme som minus cosinus til c. Så jeg bruger det udtryk, jeg har fundet her, sammen med at jeg kan skrive vinkel W på den her måde, til at omskrive den ligning, vi har hernede. Så det her, det er det samme som a i anden plus b i anden plus 2 gange a gange b gange cosinus til de 180 grader minus c. Det var omskrivningen imellem W og de 180 grader minus c, jeg bruger hernede. Og så erstatter jeg i den allersidste ligning de 180 minus c med bare vinkel c, men hvor jeg giver cosinus et minus foran. Og så er vi faktisk færdige med beviset igen. Fordi hvad er det, der nu står? Nu står der, c i anden er det samme som a i anden plus b i anden minus 2 gange a og b gange cosinus til vinkel c. Som netop er vores cosinusrelation, som vi gerne vil bevise.